Greetings, square ones. Let's take a journey. Så er jeg tilbage igen. Og i dag vil jeg vise jer, hvad den her gør. Så lad mig demonstrere det. Det er vigtigt, at jeg går et stykke væk. Jeg tror, jeg vil den her vej og bygge den. Så er jeg klar til at placere den og se, hvad der sker. Okay. Så går man hen til den her bog. Så kan man vælge, om man er... Så skal man lige vælge, er man en mand eller en kvinde. Så det næste, det er, hvad man... Mand. Begge dele, eller til kvinde. Hvad er dit name? Hvad er dit navn? Og der tager jeg bare. Så er der nogle valgmuligheder. 1. Hav en familie. 2. Vær alene. 3. Vær med i en Wilton-by. Landsby. Og så den sidste. Ingen af delene. Men der vælger jeg en Wilton-by. Så vent og se, hvad der sker. Voila! Et stykke Wilton-by. Der er mit hus. Det er derfor, man skal holde afstand der, hvor man ligger. Men nu skal vi lige ud og møde de fine mennesker herude i byen. Se, vi kan finde en tilfældig en. Hvad spørger hende her? Og det smarte er, at man kan chatte. Og der kan man se 2. En smaragd, så får du Goldsten. Okay. Så kan vi lige... Så kan du spørge hende om... Jeg tror, jeg chatter hende. Do you seriously just say this? Undskyld, Thai. Sapai. Det var ikke mig. Giv min hund skyld. En kvindelig guard. En kvindelig soldat. Den må jeg bare chatte med. 6 stykker guld. Bare for en smaragd. Okay, så skal jeg bare have en masse guld, så... Jeg må lige prøve noget. Fløjt. Haha.
Oh my! You're interessant. Hun er noget lavere end mig. Hvordan er det nu, man laver papir? Nå. Det må jeg prøve at finde ud af en tidspunkt. Men ikke nu. Flirt. Mand, hvor er han død. Så er hjelmen guard. Det der, det er bare af bymenneskerne her i byen. Det er en lille ting, jeg tror, der skulle have ordnet, at den her rækværk, den må ikke ligge for tæt på trappen, fordi så springer de bare over. Eller op på murstenene, og så springer herned, så er de selv fanget. Han er en dreng. Hvad hedder du? Jeg kan ikke se dit navn. Gå det mig! Lad os se... Din far er Joy, og din mor er Vikia. Okay, så det er hans mor, og det må være hans far. Hun skulle have valgt en, der var meget flottere. Jeg hakker dem lige på. Men lad mig fortælle jer om en ting i det her spil. Ja, som I kan se, er det man jo kan flirte med, men man kan faktisk også blive gift med dem. Og der kan man se, hun er allerede gift med Joy. Hvad Globoknægt. Men man kan få dem til at følge efter sig. Follow me! Se! Han følger efter mig! Og så kan du stand here. Se, han bliver på sin position. Og så kan jeg sige move freely. Og det betyder, at jeg giver ham fri. Så han kan gå hvor som helst. So beautiful. Hun er ikke gift. Wait! Lad mig se. Flirt. Oh my. Det der hjerte deroppe. Endnu flere af dem er der, jo bedre kan personen lide mig. Gå under din lifeguard. Jeg har ikke gjort noget. Det er en ting, man må aldrig slå til en vagt. Eller... Så... Shield. Godt. Forbered dig på at dø. Stop kigge derinde. Joker! Jeg tror, hun blev ked af det. Jeg må prøve at gøre det godt igen. Jeg fortæller en historie. I don't get this.
Hun forstod den ikke. Chat. An apple a day keep the zombies away. What? Men det er hvorfor er gaffen herinde? Oh my god. No way! Jeg må hellere komme i... Og må se at komme over til mig selv. Der var en å lige her. Men nu har den der store by her lagt oven på åen. Så der er... Ærligt, så ved jeg, hvor jeg skal bygge en brønd henne i byen. Måske. Men det var lige det, jeg skulle vise for i dag. Så jeg håber, I har nydt den dejlige by, som jeg aner ikke, hvad det hedder. Nå. Men jeg omdøber. Jeg giver byen snart et navn. Så håber, at I ser næste gang. Nå, ja. Farvel.